passer du på ude i den grimme skov, og her er Grimms eventyr til bedstemor. Og du skal huske at have sex om dagen. Og hun har nok brug for en lille sjus. For cigaretten. Der er også Hvis der er lidt sløv i det i denne tid, hun skal have noget sukker. Så stik en fyldt chokolade i munden på hende. ja, nok. Og så skal du få børstet tænder. Også fra bedstemor. Ja, det klarer jeg. Og friske blomster på haven. Oj! Bedste er træt, hun går til kaffe. Det skal hun. Tak, det skal nok huske det hele. Ja, hun er på vej. Ja. Rolig! Gå Ikke ud i den lange grimme skov. Den lige Stig! Lige på den grimme skov. Snitch! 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 Jägermeister! God festival! God festival! God festival! Det glæder mig til at se det der.